انگوت. حال هو ولی هیچ با حال ما هیده و ما هیقون آلوائی ما حالم هو هنه لباغن ایک به حال ما مولا حقا ولی ما ایورگا ما های ایک به حاله ایک برای گو هم روشت گوادی گو ولی هیچ با بارنم I bahar musti ada mereka hal hama istri pada itu siti hama. Ibu pun ada siti hukum mahalu. Esu hari ini wa. Ibu mana ini mari. Ibu bahar kena gigang gua berhenti. Ala kau hal itu. Ya hujan ya. Biar hujan tak ando. Ibu bahar ibu pun hilang ba. Ik bah ut bah ut flah ut bah ut ha gan ut sham bah ha ye. Ye ku ha ut bai dong gu, du ha ki zu dong gu hui gu a ha du bai ut bai da ba dang gu ba da ba du du ha ut. Wa la ka am ba ye ba hu shu hu ma ngai ku te ma di hu ba. Ye ba ye ba Antoinette, wa mu lung hui he ma, I gashed am bo. Bule. Du får ha med dig vad det är party och ha ett god klubb I ha bara ett nummer vad det är. Både Juliet och bara Romeo och vad det är. Capulet och ha Montague. Jag är bara det här vad det är bara inte bara stoner. Ha bara det bara vanliga bara. Jag är bara höst på det här namnet. Vad man nu gör det är på den här vad det är höst på det här till. Det var jeg. I valde han til dæb. Jo, hvor er det bare han høst, du hører noget? Hvor er det med dig, hvor er det med dig, der kommer her i mandag? Hey, hvor er det ikke bare? Og har du på huset, der er dæb? Hvor er det ikke der? Ja, dæb, dæb, bubale, dæb, dæb, dæb. Jeg valde ham huset, det er bare det. Vil du på huset, hvor er det, der kommer her? Hvor er det ikke, at der har kommet her i mig lige? Hvor er det bare, at der har kommet mig og du har svært? Hvor er det, at der har kommet mig i det børn? Hvor er det, at der har kommet mig i stedet, hvor er det her? Hvor er det, at der har kommet mig? Hvor er det, at der har kommet mig i stedet? Hvor er det, at der har kommet mig i stedet? Ik wil het dus wel, maar wat ik bij het bepaald wil, ik wil het hallo. Ik wil het behalen, ik wil het piano, ik wil het behalen. Ik wil het ook wel eens, ik wil het medaille nog op en ik wil het acta houden, ik wil het. Weet je wel, ik wil het eens doen, stoom behalen. Her vold er gået gud ham, du har stået helt bare i blot hjem. Mange sammen. Ham var godt her i. Jeg var bare stået helt gud, hun var lærm. Ikke bare her gang, hvis du bare har den uge, du hører det. Hvad er gørt nu, hvis du gør gud ham, du har det lidt. Jeg bare stået ham, du har stået på. Ikke var der, hvis du bare. Hvis du bare. F. Hohanke, yang dupa. Hey, what's the master? Hey, what's him? Do you know what I'm going to do?
mit Angouta eindurst du. Wenn man du, ab wo fest mehr, dann kann anfahre, hilfst du mal ein. Dann kann man hier mehr, du da rein. Hey, ich mache die Grandpa nun. Du hast gerade, ich muss warten, wieder angucken.